Spørgehjørne i Ulfborg Skole og sammen med Sneglehuset og Børnehuset. Og nu skal I bare høre, hvad alle de her kloge børn, de gav af svar. Og det skete i de dage. Kejser Arne Gustav. Fordi der var en eller anden konge, der han ville tælle alle dem, han havde i byen, så de skulle tage hjem til den by, de boede i. Var det ikke fordi, at de skulle testes for et eller andet? I Bethlehem. Hvad? I England måske. Bethlehem. Ja. Ja. Et barn er født i Bethlehem. Bethlehem. Det foregik i Bethlehem. Ja, og hvor ligger Bethlehem? Langt væk. Ja, meget langt væk. Det ligger i et land, der hedder Israel. Israel? Der må de nok få meget is. Ved I, hvem der var Jesu mor? Jeg tror, hun hed Maria. Ja. Nå ja. Johans. Josef. Josefine. Josef. Josef. Kan du vise, hvordan det ser ud, når man er gravid? Ja, hvordan ser det ud? Sådan her. Ja, sådan der, ja. Har en tyk mave. Okay, prøv at vise det. Nej. Så fik Maria, så sagde Maria, vi må så skynde os og finde et eller andet sted, fordi hun skulle føde. Mm. Ja. Fandt de så et sted? Ja, de fandt en laden. Ja, men hvor var de henne først? Stallen. Ja, stallen. I en stald. Ja. I en vugge. I en krybbe. En krybbe. Lige præcis. Så det dyrene spiser af. Ja. Mm. Jesus barnet blev født. Juleaften, der har Jesus fødselsdag. Ja, hvornår blev han født? Den 24. december. Jamen, hvornår på dagen? Det ved jeg ikke. Klokken 11, tror jeg. Okay. Fordi at når det er klokken er 12, og man må være ret længe op, når det er det juleaften. Klokken 12, så starter der en ny dag, så det er der, Jesus han bliver født. Ja. Det er ligesom i Rumænien, når der fejrer, åbner vi gaver og fejrer den 25. i stedet for den 24. Glædelig jul! Ja, vi er den himmelblå, lys det er at se derpå. Det smiler og det vinker, og svarer jorden til fødder. Jamen, de så den der store stjerne, og så, glemte, og så vidste de bare, ham der, ham skal vi have fat i, Freja. Han er Gud. Nå, men så der, hvor Jesus han blev født, så stod der pludselig sådan en stjerne op over huset. Og så var der nogen, der så den stjerne. Ved I, hvem det var? Mm-hmm. Det var sådan tre mænd. Tre hellige konger. Musketerer. Nå, det tror jeg, vi er til første land. Ja, det er nemlig det. Nå. No. Ja. Hvorfor var det vise? Hvad vil det sige at være vise? Mm. At de giver gaver til den, der bliver født. Han så midt på himlen, og så lyste ned på Jesus, da han blev født.
Og der lå han i sådan en lille bitte seng-agtig kurv. Ja. Hvem var Jesus egentlig, ved I det? Vores Gud. Guds søn. Ja, ja, Guds søn. Han var også Gud. Han skulle hjælpe os mennesker. Ja, hvad skulle han hjælpe med? Jeg prøver at fjerne det onde. Og det betød, ja, han blev Gud. Han blev den nye Gud. Ja. Glædelig jul! Glædelig jul og rigtig godt nytår. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul og godt nytår. Glædelig jul. Glædelig jul alle sammen. Glædelig jul. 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 Ja, glædelig jul. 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 Rigtig glædelig jul. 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 Glædelig jul og godt nytår til alle. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Nå, glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Jeg ønsker alle en glædelig jul, trods disse coronatider. Glædelig jul. Glædelig jul og godt nytår. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Rigtig god jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Og rigtig godt nytår.